Nu skal vi lære, hvordan man angiver stereoisomeri i molekyler, altså den form for stereoisomeri, der er spejlbillede isomeri, R- og S-former. Og for at gøre det, så skal vi først have tegnet et molekyle. Og her der tror jeg lige, at jeg tager en lille genvej. Jeg vælger structure, siger name to structure, og så skriver jeg bare navnet på et molekyle. På engelsk. Jeg vælger det molekyle, der hedder thalidomid, det har I hørt om før. Det er det, som fremkaldte den her kæmpestore skandale i slut 50'erne, start 60'erne. Et lægemiddel til gravide kvinder for at lindre kvalmesymptomer. Men det havde en forfærdelig bivirkning, nemlig at de fostre, der var i de gravide kvinders maver, de blev fejludviklet, sådan, så arme og ben fik misdannelser. Det var et lægemiddel, der så sådan her ud, men det fandtes i to forskellige stereoisomere former. En R-form og en S-form. Og hvordan ser de så ud? Jo, det var omkring det kirale carbonatom, at der kan være to forskellige rumlige strukturer. Så vi skal finde ud af, hvor der er kiral carbonatom. Og det er der det sted, hvor at der er fire forskellige atomgrupper bundet til. Alle de steder, hvor der er en dobbeltbinding, der kan umuligt være fire forskellige ting bundet til. Hvis vi ser på det her carbon, der er en dobbeltbinding ud til det her oxygen, altså en carbonylgruppe. Så vi siger, to af det her carbonatoms bindinger, det går til oxygen. Og når der er fire bindinger alt, to af dem går til det samme, så kan der ikke være fire forskellige atomgrupper bundet til. Så alle dem med dobbeltbindinger, de er udelukket. Så den her udelukket, den her udelukket, den her og den her udelukket. Og så alle de seks carboner, der er i den her ring, de er også udelukket, fordi der er dobbeltbindinger på vandet i ring. Hvad har vi så tilbage? Jo, så har vi det her carbonatom tilbage, det her og det her tilbage. De her to, de er også udelukket, fordi der er jo to hydrogenatomer på dem her, og nu ringer min telefon. Pause. Så det jeg kom fra, det var, at de her to de er udelukket, for der sidder to hydrogener på hver af de her to. Så det der er tilbage, det var det her, så det må være det, der er det kirale carbonatom. Og det kan man jo ikke se lige nu. Men det kan man få Marvin Sketch til at vise, simpelthen bare ved at højreklikke, når man har musen hen over atomet. Allerøverste valgmulighed, det er stereo, og der kan man vælge R- og S-former. Så hvis nu jeg godt vil have vist R-formen, altså der hvor det drejer højre om, jamen så vælger jeg bare R her. Og så kan man se, at bindingen nu bliver til sådan en, der er stiplet, som betyder, at den går ind i planen. Vil jeg hellere have S-formen, så bliver det til den her mere faste linje, som betyder, at den går ud af planen.